Den 7. til 15. august 2015 er der Art Week i Aabenraa. Aabenraa Art Week er en international kunstbiennale for samtidskunst og finder sted i vores allesammens udkants Danmark. Vi har inviteret 14 kunstnere fra tre kontinenter, der beskæftiger sig med 11 projekter med blandt andet asfaltkunst, performancekunst, malerkunst og meget mere. Kunstnerne er udvalgt af en jury, og vi glæder os til at møde dem alle. Du kan blandt andet møde Svante Gynsel i en svanebåd som den her til Aabenraa Art Week. Og hvis du er heldig, kan det være, at du kan få en tur med kunstner inden på fjorden. Som publikum bliver du inviteret med helt ind i værkerne, og nogle kan du endda blive medskaber i. Værkerne bliver opført og udarbejdet i byens rum for at gøre kunsten offentlig og synlig. Aabenraa Art Week er for alle, og kunsten bliver levende i byen og foran dig. Vi glæder os til at invitere dig med på en uforglemmelig uge i kunstens tegn. Med næsten alle midler på plads, søger vi nu støtte til forevigelsen af Aabenraa Art Week 2015 og til den afsluttende udstilling fra den 15. til 31. august.